Hej og velkommen til mig og Rasmus' geografitime, hvor vi vil forklare om det globale vindsystem. Det globale vindsystem starter her ved solen og ved ækvator. Solen den varmer jorden op ved ækvator, og skyerne kommer op mod atmosfæren. Atmosfæren er stor, men vi snakker kun om den lille atmosfære, som er 10 km ude. Det vil sige, at solen bliver varmet op, og der kommer et lavtryk ned ved jorden, og der kommer et højtryk ud ved atmosfæren. Når skyerne kommer op, rammer atmosfæren, så stopper de og tager ud til hver deres side. Overdrivelse fremmer forståelsen. Det er det, man siger. Når de så kommer ud, bliver de kolde og kommer ned til jorden igen, skyerne. Og nu har vi så pludselig fået et højtryk nede ved jorden og et lavtryk op ved atmosfæren. Som vi kan se nede ved jorden, vil skyerne ryge ud til hver deres side, en nordpå og en sydpå, og sådan kører hele vejen rundt. Cut den. Stop.